Hvordan kommer du til træning? Til træning? Ja. Ja, det er lidt forskelligt. Hvis mine forældre de ikke lige kører, så bliver det mormor eller min onkel. Og så, ja, hvis vi er helt ude i der, hvor de ikke kører, så bliver jeg nødt til at tage bus og tog. Er det for Sengeløse? Nej, jeg bor i Ishøj lige nu. Nå, du bor i Ishøj nu? Okay. Ja. Ja, så er det lidt nemmere. Ja. Sengeløse er håbløst jo. Ja, det er med busserne. Og... Fuldkommen. Nå, men Oskar, der er jo sket ekstremt meget, siden vi sad og snakkede sammen sidst. Mm. Hvis du skal sætte lidt ord på sådan det sidste kalenderår for dig. Kan du overhovedet det? Jamen altså, jeg starter jo der på uge 17 der. Jeg spiller faktisk første halve sæson der. Og så jeg havde gjort det godt der, og så kom jeg så op på uge 19, hvor jeg så spillede det sidste halve år. Fik lov til at starte inden kampene der, og så gjorde det også godt der, og så ja, nu så jeg så havnet her op på førsteholdstruppen. Kan man godt følge med, når vi i hovedet? Du spiller, altså, det er ikke engang et år siden, du spillede på 17. Nej, det er selvfølgelig gået stærkt, men altså, ja, det er jo kun et kæmpe skulderklap og ja, en fantastisk oplevelse at prøve det. Ja. Og vi talte jo om, at du var nede og besøge, var det Salzburg i efteråret. Og de lagde en rimelig sådan hård charmeoffensiv ud på dig, ikke? Mm-hmm. Hvordan var sådan opfølgningen i forhold til dem? Altså, det er ikke fordi, at jeg har hørt mere sådan fra Salzburg, men det kan jo godt være, at mine agenter eller nogle andre, de ved noget, men ja, det er ikke fordi, jeg har sådan hørt noget. Men hvad fik du ud af at være nede og besøge Salzburg sådan, som 15-årig? Jamen, man får jo det ud af det, man ved, hvordan sådan de store akademier, det fungerer. Med at man, ja, man skal bo alene der på akademiet, og ja, bare kulturen, den elitekultur. Ja. Så hvad var det for nogle tanker, du gjorde dig, da du kom hjem? Og sammen med din familie går ud fra i forhold til, om du skulle blive i Brøndby, eller om der var noget et andet sted? Ja, men det var ikke fordi, jeg gjorde mig så store tanker om det. Det var mere for os at prøve at se, hvordan det er. Prøve at komme ud og opleve nogle ting, men ja, det har jo fungeret perfekt her i Brøndby lige siden, så derfor blev jeg. Ja, det var jo ikke engang et år siden, du havde skrevet på din første aftale med Brøndby, at du skrev under på den næste. Hvornår begynder du sådan at få indikationer fra Brøndby, at de gerne ville mere end bare at se dig spille U19 fodbold? Jamen man får det at vide lidt inden, men det er jo ikke fordi, at det er noget, man får så lang tid til at tænke over og sådan noget. Man får det at vide lidt inden, og så ja, det er det jo bare en kæmpe mulighed at få lov til at komme herop. Ja, hvad tænkte du? Ja, man er jo lidt, det kommer lidt bag på en, som er 16 år og skriver under på en professionel kontrakt her i Brøndby. Så ja, det var rigtig stort for mig og min familie. Ja, altså, hvordan har din familie reageret på det? Det der med, at ved din far, han sæsonkort heller holder herude i mange år og sådan noget, ikke? Det må da virkelig være specielt. Ja, men de er virkelig glade og stolte på min vej, og ja, det er hele familien, ikke kun mine forældre og søster, men ja, det er hele familien, der er virkelig, virkelig glade og stolte over det. Så det er virkelig taknemmelig for. Ja. Hvad hedder det? Starter du op med Superliga-truppen, og hvor stort et skridt var det at gå fra U17 og U19 til Superliga? Jamen, det er selvfølgelig et kæmpe skridt at gå som 16-årig, men når man først... Det var godt at lige bruge preseason på at komme op og lære tempo og lære spillerne og det hele, som man kunne nå at falde til. Så, men ja, det er jo selvfølgelig et kæmpe skridt, man skal tage der i starten, men når man først begynder at få lidt under huden og ved, hvad man sådan nogenlunde skal, så bliver det bedre og bedre. Ja. Og starter du ind mod AGF? Jeg ved godt, du har snakket om den kamp mange gange, ikke? Men, men det var jo helt vildt, og det kom jo bag på alle, at du lige pludselig skulle starte den der. Kom det også bag på dig selv? Ja, det gjorde det. Som jeg har sagt, det kom jo lidt som et chok. Men ja, det var fantastisk at få den mulighed at kunne starte ind i første Superliga-kamp. Ja, og prøv at tænke kampen igennem. Du starter med en aktion, som ikke lykkes. Når du har tænkt noget der, eller er du bare så meget i kampen, at... Ja, men man når næsten ikke at tænke, altså... Det, man,
ja, man tænker jo knap nok. Man kommer ud, og man vil bare gøre alt det, man kan for at ja, spille en god kamp og nyde det så meget, man kan. Så det er ikke, fordi det er noget, man går over og tænker over videre i kampen eller noget. Jeg så, var det Kenilsø, tror jeg, efter kampen, som sagde, at du gjorde noget ret klogt i forhold til at komme ind i kampen, sådan at gå med ud og spille med på indkastene, for eksempel, og bare sådan, altså, få en masse små touch på bolden og komme ind i kampen. Sådan, var det bevidst fra din side af? Jamen, det er jo, som sagt, det er ikke noget, jeg tænker, jeg vil selvfølgelig bare gøre det, jeg kan, være så meget med i spillet som muligt, så ja, det er ikke, fordi det er noget, man sådan tænker over, det er bare mere sådan, det ligger bare til en, at man ved det her. Hvordan var det dagen efter, at alle snakkede om Oscar Suárez? Ja, men det er jo vildt. Altså, det er jo lidt overvældende, at lige pludselig så er der så mange, der kender en, og jeg vil have taget billeder med en. Nu kender folk en herude og sådan noget, så det er jo, altså, det er jo fantastisk at opleve. Ja. Der var ikke lige pludselig kun 3 point, der snakkede om Suárez mere, så var det alle andre også. Ja. Og du har jo fået rigtig meget spilletid. Hvad har du sådan fået feedback fra trænerne i forhold til dit indtog her på første hold? Jamen, jeg har fået god feedback. Jeg har fået rigtig meget ros. De synes, jeg har gjort det godt her i opstarten, og det er jo også derfor, jeg har fået lov til at få nogle minutter her. Så ja, det handler bare om at blive ved med at gøre det godt på træningsbanen og blive med at kæmpe, og så forhåbentlig håbe på nogle flere minutter. Ja. Hvad har du sådan indtil videre lært om det at spille Superliga? Altså, er der noget, der har overrasket dig, eller? Ja, altså, man lærer jo rigtig mange forskellige ting. Det er både miljøet og ja, på banen. Altså, der er så mange ting, nye ting. Og ja, alt det går hurtigere på banen, og man skal hele tiden være på. Der er ikke noget pause her og sådan noget. Så. Men det er jo bare fantastisk at ja, være en del af det. Er der flere små bissetricks i en Superliga-kamp end i en U19-kamp? Ja, det vil sige. Du starter med at lægge over for Nikolaj Poulsen. Ja, det er noget af en første start i hvert fald. Ja. Men du var også bare hurtig til selv at gå ind og spille med på det der. Så du vil også, altså du ser jo bare ud til at være integreret ret hurtigt i. Jeg tror, vi talte om, at du har tilpasset dig niveauet ret hurtigt. Føler du også selv det? Ja, men det, som sagt, det er jo ikke fordi, det er noget, jeg sådan tænker over. Det handler bare om at gå ind og spille, ja. Det er ikke fordi, der ligger så meget med i det. Oscar, kan du ikke sådan tage os lidt igennem de senere år for dig på ungdomsholdene også? Fordi du har også spillet rigtig meget angriber. Nu er du ligesom kommet op som den der 10'er. Men herinde ser trænerne dig kun som 10'er, eller hvad tænker du i forhold til det? Jamen, ja, da jeg var mindre her og spillede på U14-15 hold der var jeg jo kun angriber. Men ja, nu hvor jeg er blevet lidt ældre, så bliver jeg brugt lidt mere som 10'er i hvert fald her. Men det, jeg føler også, det er den plads, der passer bedst til mig sådan lige nu i alt det her. Så ja, men jeg føler, at 10'er-positionen den er rigtig god, især til mig der. Fordi det er ikke, fordi jeg er den hurtigste, så det er jo, der har vi jo nogle andre op i angrebet, som kan ligge og tage de dueller. Jeg føler, at jeg er lidt bedre på bolden, så jeg føler, at den 10'er-position den passer rigtig godt. Ja. Hvad er det, du skal lægge på, når vi så taler den her 10'er-position i forhold til Superligaen? Jamen, det handler jo selvfølgelig om, altså, når jeg får de minutter, jeg kommer til at få, så handler det selvfølgelig også om, for mig at komme ind og kunne blive lidt målfarlig. Jeg vil rigtig gerne ind og hjælpe med at tage til med holdet med forhåbentlig nogle assist og mål. Du scorede jo også et, det blev så svært underkendt, men vi har ja. Var ja, det ikke øvrigt sådan noget fucking dommer? Ja, men det er lidt det der, når man ser bagefter, der er offside, og man lige har været ude og juble, som jeg ved ikke hvad, så ja, det er jo selvfølgelig ærgerligt, men det handler bare om at kæmpe videre. Så får du bare lov til at opleve dit første Brøndby-mål 2 gange. Ja, præcis. Præcis. Oscar, hvordan har holdkammeraterne håndteret det her med, at du i så ung en alder er kommet op og spiller med? Jeg ved, Anis han gav dig nogle gode råd om ikke at skide bukserne, for eksempel. Men hvad har du ellers fået råd med på vejen? Ja, men altså, det er jo klart, at de har alle sammen været søde mod en og tager godt mod en. Men selvfølgelig på banen, der er du ikke noget om, jeg er 16 år. Alle går til den der, så. Men jeg er herude for banen, der er de virkelig søde, og de taler med en, og
ja, det er et godt fællesskab, vi har her. Ja. Hvad har du forventninger til resten af sæsonen? Jamen, jeg har de forventninger, at jeg håber selvfølgelig på at komme med i Conference League og selvfølgelig ende op i toppen af Superligaen. Sådan skal det jo altid være, når man spiller i Brøndby. Ja, jeg glemte helt at sige, at du fik jo også din officielle debut i en europæisk turnering i Conference League. Ja. Og så vidt jeg lige har set, du er den yngste spiller i Conference League nogensinde. Ja. Det er ret skørt. Jo, det er jo, når man ser det dagen efter det, eller senere på dagen, hvad fanden det var, så ja, det er jo selvfølgelig vildt. Og ja, ens venner, de synes jo bare, det er fedt og sådan noget. Det er jo selvfølgelig også fedt for mig, men ja, det er jo, man kan jo sige, det er jo ikke fordi, jeg går så meget op i det. Jeg vil jo bare hellere ind og spille. Det er jo det, jeg helst vil. Skal du bare fortsætte med, min ven? Ja. Tak for det. Selv tak.